Ja, folkens. Så laver jeg en video i dag omkring maskedekstrin. Det er et emne, der har været på banen på det sidste online. Og jeg vil gerne informere omkring, hvad maltodextrin er, og hvad det kan give af problemer. Det er jo på listen over MSG, netop på grund af det hydrolyseret. Og der er forskellige folk, der udtaler sig omkring det her, instanser. Så den første, det er en mand, Dr. Axe. Han er læge i kiropraktik, certificeret læge i naturmedicin og klinisk ernæringsfysiolog. Og han har lavet en artikel omkring fare ved maltodextrin, som får blodsukker til at stige. Og jeg citerer: maltodextrin kan forårsage blodstigninger i dit blodsukker, fordi det har et højt glykemisk indeks, og dette kan være særligt farligt for mennesker med diabetes-symptomer eller insulinresistens. Maltodextrins glykemiske indeks er endnu højere end bordsukker. Der spænder fra 106 til 136, mens bordsukker er 65. Og Diabetesforeningen siger, at nogle fyldstoffer giver stigning i blodsukkeret, f.eks. maltodextrin. Det står inde på deres hjemmeside diabetes.dk. Så er der en på dansksukker.dk, der skriver: maltodextrin er en sammenfattende benævnelse for oligo- og polysaccharider af glukose, dannet ved partiel nedbrydelse af stivelse, dextriner eller maltodextriner fremstilles gennem ophedning af stivelse, gelatinisering, fuldt af enzymatisk hydrolyse. Og så der er en anden, der skriver på greatest.com: maltodextrin er det samme som bordsukker på det glykemiske indeks, hvilket betyder, at hvis man spiser maltodextrin, kan det forårsage en øget blodsukker påvirkning. Et af følgende symptomer efter at have spist mad, der indeholder maltodextrin, kan pege på et højere blodsukkerniveau. Og nogle af symptomerne kan være: hurtigere puls, tør mund, kvalme og opkastning, åndedrætsbesvær, ubehag i maven, hyppig vandladning, træthed og tørsthed. Og jeg har været i forbindelse med Øko angående for at forhøre mig omkring, hvad deres vaniljeekstrakt indeholder i deres chokolader. Det omhandler den mørke chokolade, den chokolade med havsalt, den chokolade med orange og den 70%. Der er 4 slags. Hvad der er i den her vaniljeekstrakt. Og jeg fik fat i Netto kundeservice, hvor de fik fat i deres indkøber fra Øko, og jeg fik besked på, at det var maltodextrin, der blev brugt i vaniljeekstrakten. Og jeg har så spurgt, om de ikke er søde at skrive det på, så folk ved, at det er i, hvis der man gerne vil undgå, ligesom at det står på, maltodextrin står på rigtig mange andre ting, som I godt ved, på, når der også er MSG i, så plejer det at stå på, så hvorfor står det ikke på Økos produkter? Det er jo en falsk varedeklaration, hvis der er noget, der undgås at putte i på den her liste, synes jeg. Men det mente de ikke, at det var noget, som de skulle skrive på, fordi det er en del af smagen. Så hvad gør vi så med dem her, som der har diabetes? Dem, der har problemer med blodsukkeret, og de ikke ved det i, og de kører måske det her produkt? Så skrev jeg til Øko igen her for nylig, eller til Netto, og forhørte mig, hvad der var i deres økologiske smørpålæg, den med chokolade, altså Nutella-agtigt. Og der er det samme problem. Der er maltodextrin i vaniljeekstrakten, der er i. Udover at der er skummelmælkspulver i, som er MSG. Så igen, der er noget skjult MSG her hos Øko, som jeg også godt ved, jeg har lavet blogindlæg omkring.
Så har vi et andet firma også, som bruger MSG. Det er Clippertees, som har en hel række økologiske te-produkter. Og der bruger de skjult MSG, og det skal jeg forklare hvorfor. Jeg har været i forbindelse med dem, og jeg vil høre, hvad der var i deres naturlige aroma i deres te. Og jeg får besked på, at det er noget, som der er hemmeligt, noget der ikke skal, noget de ikke oplyser om. Så siger jeg, jamen jeg er allergisk, jeg kan ikke tåle det eller det. Og også nævner maltodekstrin og andre stoffer. Og så kommer jeg for at svare tilbage, at de bruger økologisk maltodekstrin i den naturlige aroma i deres te, i alle deres produkter. Så har vi Tørslevs. Dem kontaktede jeg for nylig og forhørte mig, hvad der var i deres naturlige aroma i deres te. Specifikt i pebermynte urtetingen. Og jeg får besked på, at der er majsmaltodekstrin i den naturlige aroma. Og så spørger jeg så, er I ikke søde at skrive det på jeres produkt? Netop fordi, at det også giver problemer med blodsukkeret. Og det skal stå oplyst. Og så spurgte jeg, om det er i andre af jeres produkter, hvor at i naturlig aroma. Der fik jeg så besked på, at det var i deres lakrids kamillete, der er også maltodekstrin, altså MSG i. Og så spurgte jeg, er I ikke søde at skrive det på, så folk ved, at det er i, så man kan undgå det, ligesom det står på et hav andre produkter, hvor der står, at maltodekstrin i. Og de skrev faktisk, at de ville huske det til næste trykning af emballage, så jeg håber virkelig, at de holder ord. Fordi at det er sådan, vi kan passe på hinanden på den måde, at det står oplyst. Så man nemt kan undgå, hvad der er i de produkter, så det ikke skjules at putte i, om man så får problemer med blodsukkeret eller en MSG-reaktion. Så det er de tre firmaer, som jeg har opdaget indtil videre, der bruger skjult MSG. Og det har jeg så også lavet blogindlæg omkring, og jeg vil gerne lave blogindlæg omkring Tørslev snart. Jeg har så også forhørt mig om, hvad der er i deres i Tørslevs vaniljesukker, hvad der er i aromaen. Jeg har ikke fået svar endnu, det skal I nok få svar, når det er, at jeg får svar. Men i hvert fald så er maltodekstrin det MSG. Jeg håber, at I har brugt den her information til noget, fordi at der er jo mange, der er sukkersyge i Danmark. Rigtig mange, og jeg vil gerne passe på jer alle sammen, fordi at jeg vil gerne have, at vi har nogle ordentlige fødevarer i Danmark, og vi undgår MSG'en, efter jeg har opdaget det. Og at at diabetikere også ved omkring det her maltodekstrin, at det er i de her produkter skjult. Hvis du ellers gerne vil følge mig omkring min MSG-belysning, så kan du følge mig på Twitter, YouTube, Instagram. Under oplysning om MSG og på MSG hjemmesiden, hvor jeg har en fuld oversigt over MSG, hvor MSG er henne, MSG-fri produkter, vores MSG-fri produktliste, der er over 200 produkter indtil videre, og det skal snart opdateres. Jeg har fundet mange flere nye produkter. Der er kontakt med producenter, der er blogindlæg. Der er alt derinde fra mig af, som jeg oplyser om. Så. Men det var det for nu. Og jeg håber, at I kan dele videoen. Eller at I deler videoen. Og at I kan bruge videoens info. Så I ved lidt mere omkring, hvad der er med maltodekstrin og MSG. Kan I have det godt, og på gensyn. Hej.